velkommen til alle sammen. Jeg håber, I kan høre mig. Mit navn er Mogens, og jeg er stifter af Rye Outsourcing, og har igen fornøjelsen af at invitere Morten Kongshav ind på et webinar, og denne gang har han medbragt Henrik, som er hans partner, og som er bosiddende i Madrid. Bare lige for en god ordens skyld, så skal jeg lige nævne, at alle disclaimers, som altid selvfølgelig er gældende, og at der ikke er nogen eksplicit investeringsrekommendation, selv når vi går igennem aktiecases, så er det altid sådan, at man skal snakke med sin rådgiver og eller rette henvendelse til Copenhagen Allocation Partner for en større diskussion. Det andet, jeg lige skal nævne, det er, at webinaret bliver optaget, og det betyder, at vi efterfølgende fremsender en editeret version, så I altid kan gå tilbage til de punkter, som Morten og Henrik snakker om. Og jeg skulle også sige, at der vil blive vedhæftet en PDF med en række slides og grafer, sådan som vi er vant til at se det fra Morten. Og vi venter nu lige bare på, at klokken bliver lige et par minutter længere hen i tidsrammen, og så går vi i gang. Og det bliver sådan, at jeg stiller spørgsmål, og hvis der er nogen af jer, der har et spørgsmål, så skriv det i chatten, Q&A, så skal jeg nok sørge for at få det flettet ind. Og ellers så sørger vi for, at der vil blive besvaret efterfølgende på den slags spørgsmål. Så det er sådan set egentlig det hele fra min side af for nærværende. Og jeg vil også sige, at hvis I ønsker at se tidligere webinarer fra Morten, så kan I gå ind og se dem på min hjemmeside ryeoutsourcing.dk, hvor der er en fin fil med Mortens foregående webinar med mig. Og hermed tror jeg, at vi vil begynde at gå over til selve emnerne, selve diskussionerne. Morten og Henrik, mange gange velkommen, og tak fordi jeg endnu en gang må stå for afholdelsen af det her webinar. Vi forventer, at det varer omkring 30 minutter, og så kan det måske trække bare en lille smule ud. Hvis nu vi starter med det makroøkonomiske, Henrik, så er der jo mange ting, der skete igennem 24, som står til en behov for forklaring, måske, eller en dybere redegørelse. Og det er jo at den her meget store divergens, der har været mellem, hvad der er sket i USA, og så hvad der er sket i resten af verden, hvis man kan definere det på den måde. Så kunne du ikke highlighte lidt, hvordan du ser på tingene? Jo, altså jeg tror nok, det der med divergensen, det vil fortsætte noget endnu i løbet af 2025. Altså med året som helhed er det, vi tror på. Men vi tror, der bliver en vis indsnævring, hvis jeg må sige på den måde, af vækstforskellen i den anden halvdel af året. Og hvorfor tror vi det? Jamen, det tror vi på af følgende grunde. For det første vil USA formentlig køre videre med den stramme pengepolitik. Vi tror ikke, der kommer så meget lempelse på pengepolitik. Det kommer vi ind på igen senere. Men det gør der i Europa. Europa kan godt tillade sig at fortsætte med den lempelige pengepolitik et stykke vej endnu. Den anden mulighed er, at finanspolitikken får en vis reorientering. Vi tror, der kommer til at ske ting, navnlig i Tyskland, som kan blive vigtige. Vi har jo valgt ret snart. Og det ser ud som om, at hvis meningsmålingerne får ret, at det bliver en borgerlig sejr, og de har lyst til at slappe lidt af med det her krav om gældsætning osv., og det kan godt komme noget lempelig finanspolitik ud af det. Hvis Tyskland bliver leder der, så er det vigtigt for resten af Europa, så der kunne ske noget der. Og så tror vi lidt i USA, at det boom, der har været, altså tech-boomet, det løber lidt træt. Altså også i den almindelige stemning i økonomien. Det er nok de væsentligste grunde til, at vi tror, der kommer en vis indsnævring i det der outperformance af USA. Men vi tror stadigvæk, at Kina vil være underperformet det, man havde sat som målsætninger, fordi regeringen har jo helt klart på programmet, at de gerne vil have en højere vækst. Og det bliver ved med at være svært, tror vi på. Og det centrale problem i hele den kinesiske økonomiske politik er, at der bliver gjort for lidt for forbrugeren. Og vi tror, det vil halte videre det her i 25. Og det gør også, at det store billede med emerging markets i forhold til de udviklede økonomier, de vil stadigvæk hænge lidt efter med indtjeningscyklusen generelt. Og vi tror ikke, det bliver ikke rigtig året for emerging markets endnu. Og så mere generelt, så kan man sige, at det opsving, der er,
Det er altså virksomheden, der får glæde af det, mere end forbrugerne. Det er det generelle billede. Og hvis vi kigger, jeg vil godt lige følge bare et op på det, Morten, eller Henrik, fordi du nævnte Tyskland. Der er jo et andet land i Europa, som har været lidt trængt, må man sige, Frankrig. Har du en lille anelse om, eller en lille tanke om den? Om der kommer Altså, mere styr på det? Frankrig er noget begrænset af den gælds udvidelse, der har været. Den har været helt enorm. Desværre ser Frankrig næsten statsfinansielt ud som USA, men har ikke den samme dynamik i økonomien. Så det bliver nok lidt svært. Det er nok ikke mest fra Frankrig, vi skal få dynamikken, men måske kunne det komme fra Tyskland, fordi de har masser af råd i finanspolitikken, hvis de vil. Men jeg tror, der bliver en stemning i Europa om, at nu vil vi altså videre i teksten. Så der er også lidt konkurrence med USA nu måske i stemningen. Så jeg tror, det vil hjælpe lidt. Men det bliver ikke det store nok. Okay. Et spørgsmål, Morten, til dig kunne være, at når vi nu ser på den politiske usikkerhed, der har udfoldet sig over 24, eller det gik jo faktisk helt tilbage fra dengang, måske er Rusland begyndt at invadere i Ukraine, men nu står vi jo så over for en kommende ny regering, en ny incoming president i USA, som jo allerede nu er begyndt at lægge op til, at han gerne vil have fat i Grønland og Panama og jeg ved, Canada og andre steder. Hvordan ser du den politiske usikkerhed? Er det noget, man skal have for sig i sin asset allocation og sine tanker her, når vi går ind i 25? Ja, det er jo et af vores temaer for året, at den politiske risiko er stigende. Der er overhovedet ingen tvivl om, at geopolitisk risiko er på vej op. Usikkerhed omkring Trumps administration og dens politik er blot et punkt. Og spørgsmålet er selvfølgelig, hvordan vi måler den slags ting. Og der er glimrende arbejde på området, og vi benytter os blandt andet af et indeks omkring politisk risiko i USA, som er lavet ud fra data fra 3 amerikanske universiteter. Og hvis vi sammenligner sådan et indeks med VIX, altså det vi på dansk kalder frygtindekset, eller at den investerbare volatilitet i det amerikanske aktiemarked, jamen så er der en klar sammenhæng. Og både 23-24 har politisk risiko ifølge det indeks været lav, men er i øjeblikket stigende. Og det indikerer så, at aktievolatiliteten, når vi kigger på året 25, vil være højere, end vi har set de seneste år. Jamen, hvordan kan man så, hvad er det for nogle elementer, der er af politisk risiko? Ja, der er selvfølgelig økonomisk politik. Usikkerhed omkring amerikansk og økonomisk politik er stigende. Vi ved at Trump han står og vil have en række ting gennemført i den amerikanske kongres, men vi ved også, at der kan være problemer. Det er ikke et særligt stort flertal, republikanerne har, og det kan være svært at få gennemført, hvad han vil på den økonomiske side. I Europa, der har vi så en ny regering på vej i Tyskland, og en ny kansler i Tyskland vil klart forsøge at fjerne Merkels gældsbremse. Det er nedfældet i den tyske forfatning nu, og det skal fjernes. Og der kan være usikkerhed omkring det, og blandt andet Draghi har jo peget på i sin rapport her i efteråret, at der skal ske noget med finanspolitik i Europa, hvis vi skal lukke det produktivitetsgab, der er til USA. Og her, der står vi også med noget usikkerhed omkring, kan det overhovedet gennemføres? Kan vi i Tyskland få fjernet de bremser, der er på finanspolitikken? Så det er økonomisk politik. Måske mere relevant her i første halvår, men det er selvfølgelig handelspolitik. Og handelspolitik er for os at se helt centralt, som skaber af politisk usikkerhed. Og vi ser på Trumps importskatter, hvordan rammer det. Han har lovet en hel masse, vi frygter en hel masse,
Nogle af de spørgsmål, vi stiller, det er, hvordan samhandelspartneren vil reagere på det her med modforholdsregler. Så vi kan ikke udelukke, at der kommer i løbet af året hvad der ligner en valuta- eller handelskrig, og det vil selvfølgelig præge finansmarkedernes volatilitet og usikkerhed. Sidste punkt er selvfølgelig sikkerhedspolitik. Trump han svækker tydeligvis den paraply, som NATO-landene har været under USA's vinger siden 49, hvor vi skabte NATO. Og det skaber selvfølgelig en masse bekymring og usikkerhed. Der er også noget positivt her, man kan nævne. Det er selvfølgelig, at hvis Trump får held til at lukke eller stoppe Ruslands Ukraine-konflikten, jamen så er der selvfølgelig mulighed for, at vi faktisk får en lavere usikkerhed ud af det her, vi oplever. Men som vi ser det, jamen så er der størst sandsynlighed for, at vi i første omgang vil opleve klart mere politisk ustabilitet, primært trukket af de tiltag, som Trump han stiller op med, og de modforholdsregler og modgreb, man vil benytte sig af fra samhandelspartnernes side. Lige en enkelt ting, der slog mig nu. Du nævnte Tyskland, ja, det gjorde Henrik vist også, omkring at få fjernet denne her gældsbremse. Ja. Men jeg så også tidligere, at man begyndte at snakke om fælles EU-gældsoptagelse. Blandt andet mener jeg, at vores egen statsminister har været ude og nævne noget omkring, at det måske var et træk, vi var nødt til at gøre nu, når vi skal investere i mere militær og sådan noget. Er det noget, I ser for jer, som også noget, der vil kunne påvirke, ja, blandt andet selvfølgelig rentemarkederne, hvis vi begynder at se en fælles gældsoptagelse? Jeg mener, der er jo stor forskel på kreditværdigheden i de forskellige europæiske lande. Jeg tror, at det bliver mindre betydning, men lad os nu se. Der er nogle fælles projekter, som man kan sige, det er supranational projekter, det er i EU-regi, og der kan man sagtens se det. Der er bare det ved det, at det tæller også under, skal vi sige, den nationale gæld, når man gør det. Og det betyder selvfølgelig, at det kommer sammen. Der er samme forhindringer, som vi ser med den nationale gæld, for eksempel i Tyskland, at man kan ikke bare lægge det op. Så er der en andel, som Tyskland skal bære, som så skal tælles med. Så jeg tror mere, det er et spørgsmål om, at commitment, og commitment er noget af det, som Trump, eller som Draghi-rapporten peger på, at vi for eksempel omkring energiinfrastruktur og CO2-neutralitet bør lave nogle fælles ting og harmonisere noget mere, og i den sammenhæng kunne man godt tale om en fælles gældsætning. Okay. Det andet, vi skal snakke lidt om, vi skal jo snakke om mange ting, mange emner i dag, men det er jo omkring inflationen, som jo, ja, man må sige i hvert fald har været på lidt af en rutsjetur, ja, når man kigger på data over det sidste stykke tid. Hvordan ser I inflationen udvikle sig? Vil vi stadigvæk have en nedadgående trend, eller er vi for alvor vendt rundt igen? Vi har jo set nogle data fra USA, og muligvis også her for nyligt fra Europa, der måske kunne tyde på, at vi er i et opcykel igen. Hvordan ser I på det, Henrik? Jeg vil sige det sådan, hvis vi starter med USA, det er måske det største emne i det her. I hele selvfølgelig i den vestlige verden, men også globalt. Det er USA, der er det store spørgsmålstegn her. Hvis jeg vil starte med Trumps formodede politikker, så er det altså generelt inflationære, hvis jeg må sige det på den måde. Altså ideen om højere tariffer, den peger i en retning, og det er højere inflation. Men hvor meget det bliver, det er jo selvfølgelig spørgsmålet. Og derfor, hvor vidt går Trump i praksis? Nu begynder man at snakke om, at det bliver måske lavet gradvist over tid. Andre har snakket om, tidligere talte vi om, at det skulle være mere specifikke tariffer snarere end generelle tariffer. Jeg tror bare, at bundlinjen er lige meget, hvordan man vender at dreje det. Vi får højere tariffer. Og de peger alt lige, hvis jeg må sige på den måde, på højere inflation. Hvor meget, det må vi tage op igen.
holdt det sammen med spørgsmålet om illegale indvandrere i USA, som er et stort emne. Man vil gerne have lavet det, man kalder en masse deportering. Det kan gå hen og blive meget vanskeligt at gøre det. Men det, der er sagen med USA, er, at den såkaldte illegale immigration, den er altså en stor del af arbejdsmarkedet. Det er jo det sjove ved det, fordi de har så ligesom set lidt gennem fingre med en stor del af den teknisk set illegale immigration. Det vil sige, man kan ikke lige bare fjerne den arbejdskraft på no time, og så regne med, at alting går godt, fordi der vil komme arbejdsmarkedsmangel, både i dele af industrien og mere specifikt inden for landbruget. Det peger også på højere inflation, fordi det vil så komme via lønningerne. Og mere generelt kan man sige, hvis man kigger lidt på tallene, og det er der ikke så mange, der har gjort, som vi kan se, så ser det ud som om, at udbuddet ikke har fulgt med efterspørgsel, hvis jeg må sige på den måde, på det makroøkonomiske plan. Hvad vil det sige? Det vil sige, at USA har haft en kolossalt høj vækst i de senere år. Den har været omkring 3%, og udbuddet er ikke altså økonomisk kapacitet er ikke vokset i samme grad. Og det betyder, at vi teknisk set har lavet det, man kalder et output gap, et positivt output gap. Og det er normalt noget inflationært. En anden måde at sige det på, måske, det er, at vi er sådan lidt sent i cyklusen, det er late cycle, og det vil sige, det er lige nøjagtigt det værste tidspunkt at komme med tariffer nu, og begrænsning af arbejdsudbuddet, fordi det kan så finde sammen, de kan hænge sammen, de to ting, og pege på inflation. Med andre ord, der er meget, der tyder på, at vi har bundet ud med inflationen. Den nedadgående tendens, vi har haft, og den har været kraftig, den bunder ud nu, tror vi. Og det giver altså visse problemer i den amerikanske økonomi. Det må man være klar over. Hvad har vi så set samtidig? Vi har set en stærk dollar, og det giver måske en masse mening, fordi markedet har forstået, at hvis der er mere inflation, jamen så vil renten forblive højere, samtidig med, at vi kan se, at renten i andre lande er på vej ned. Så rentespændet er til fordel for den amerikanske dollar, og det har givet en stærk dollar. Men det fortsætter, det vil det formentlig et stykke tid endnu. Så må vi se. Fordi det kommer til at hænge sammen med, hvordan vil Trump-administrationen have det med det her dollarspørgsmål. Teknisk set er det jo rigtigt, at det er regeringen, der har magten over dollaren, men det er jo centralbanken, der skal implementere en praktisk politik, hvis man vil prøve at svække dollaren. Og det sætter desværre lidt spørgsmålet om Feds uafhængighed på spidsen, og det er vi ikke vilde med som finansfolk, fordi vi er bange for, at det kan give en frygtelig volatilitet på rentemarkedet og på valutamarkedet, og måske også på aktiemarkedet, afledt af det. Det vil sige, det er ikke så nem en løsning, det der med den stærkere dollar, fordi det er klart, den modvirker selvfølgelig inflationspresset, der kommer fra importpriserne. Mere generelt, hvis vi går ud over USA, så tror vi stadigvæk på, at vi er i nedadgående retning for inflation. Så det er ikke et globalt problem. Og man kan selvfølgelig sige, jamen i Kina, der ser vi næsten det modsatte. Det ser næsten ud, som om vi går ind med deflation, fordi der er så svag en efterspørgsel. Og det er klart, så eksporterer de selvfølgelig til lavere priser. Så det går også i den modsatte retning. Men USA trækker desværre lidt hele ligningen lidt op efter stadigvæk, tror vi. Og når vi så går lidt videre, vi har jo tidligere set, at der var præsidenter, der mente, de skulle styre renten. Det gik ikke så godt i Tyrkiet, så må det ikke også Trump i sidste ende lade Fed passe sit. Så tænker jeg, at et af de store emner, som vi har set meget om og læst meget om, og nogle af os også brugt rigtig meget, det er jo det her med teknologi og AI og hele den drivkraft, der har været der. Vi har jo også set på nogle af aktiekurserne, at det er omkring 5-7 aktier i USA, der har drevet al performance. Når vi kigger på de forhåbninger, der ligger nu, og som ligger der måske også tilbage i 23, og måske ovenikøbet en lille smule i 22, så er det jo noget, der giver mindelser for os, der har en tilstrækkelig grå hårfarve til at huske IT-boblen. Ser I en risiko for, at vi kommer ud i en lignende punktering af markederne på grund af så ikke IT-boblen, men AI-boblen, eller ser I, det skal bare fortsætte? Ja, det er jo spørgsmålet, og vi er jo ligesom alle andre underlagt markedsluner, men som vi ser det, så skal vi i øjeblikket reducere vores eksponering til det til det fænomen, til det vækstboom. Og
Og det ligger vi så også inde i vores investeringsscenarier for året. Vi reducerer med andre ord vores eksponering til det her område, og det har flere årsager. En af årsagerne er, at der er ikke meget overvæltning, når vi snakker indtjening fra Nasdaq, Nasdaq-aktierne, altså de her Magnificent 7-aktier over til andre ting. Det vil sige, at udbuddet af de her produkter går strygende. Alle vil gerne investere i det, men der er ikke rigtig nogen, der mærker de store gevinster af det endnu. Og vi kunne måske, hvis verden var, hvis ikke var aktier, vi blandt andet investerer i, så kunne vi have noget tålmodighed med sådan noget. De fleste, vi snakker med, er eksperter på området, siger, men det tager jo tid, og vi kan ikke forvente, at sundhedssektoren eller forbrugssektoren pludselig bliver mere produktiv på grund af AI her i 25. Ikke desto mindre, så når markedet stiger så kraftigt, når aktierne inden for området stiger så kraftigt, som de gør, så kræver det også for os, at vi skal se nogle effekter af det hurtigere end ellers. Og det er et meget, meget stort gap, der er mellem indtjening i de her selskaber og resten. Vi har i 24 oplevet, at IT- og kommunikationssektoren, bare som en proxy for det, er steget med en 18-21% indtjening i de to sektorer. Modsat, så er MSCI World kun på indtjeningssted 5, og de fleste øvrige sektorer ligger tæt på 3. Så der er fortsat meget, meget fokus på den indtjening, der bliver skabt der, men vi ser ikke resultaterne af den, og det skal vi se. Vi skal se effekter på verdensøkonomien af noget, der er så stort og har fyldt så meget i 23-24. Vi har ikke den store tålmodighed, og det tror vi heller ikke, investorerne vil have. Så de første svaghedstegn, der viser sig enten på den her producentside, som jeg kan kalde det, eller på efterspørgselssiden, at man ikke følger med, at man ikke ser effekterne af det, jamen det vil blive brugt til at tage profit på nogle af de her sektorer. Så tilbage til de spørgsmål. Der er et scenarie, der hedder, at vi bare skal fortsætte. Det kommer vi tilbage til lidt senere her. Men som langsigtet investor og som investeringsallokering, så er vi i øjeblikket i gang med at reducere til et tema, der kunne ende i en stor industriel revolution, men også kunne ende i en boble, som vi så i sen 90'erne. Hvis vi kigger over igen lidt tilbage til måske mere det makroøkonomiske element, hvis vi kan sige det på den måde, så er centralbankerne jo et stort markedstema. Vi har været lidt inde på det før omkring Fed og deres afhængighed af en Trump-administration. Kan de blive ved med at levere inden for deres politikområder, som at man burde forvente det, eller er der nogle eksempler på, at det bliver svært for dem for alvor at manøvrere skuden, at der er for mange modstridende elementer, så de ikke rigtig ved, om de skal agere på den ene eller den anden måde? Og det, Henrik, tænker jeg måske er et spørgsmål til dig. Ja, og igen må jeg starte med USA, hvis det er okay. Altså, jeg synes, vi kunne se, hvor jeg lavede ligesom om det her, at vi fik de der nedsættelser fra Fed. De havde lyst til at sætte renten ned. Det var happy rate cuts. Men det, der bare desværre er sket efterfølgende, er, at vi har ikke fået så fantastisk gode inflationstal. Og det, man så begynder at spekulere på nu i markedet med meget en rimelighed, det er, jamen altså, tænker de ikke lidt over i Fed, hvad det kan betyde, hvis vi får de her stigninger i tariffer, importtariffer fra USA, og masse deporteringer osv. Med andre ord, de ting peger jo ikke i den retning. Jeg tror faktisk egentlig, at man kan sige generelt om centralbankerne i den vestlige verden, at de har lyst til at sætte renten ned, men de skal være sikre på, at de kan gøre det. Og det er der, det begynder at blive lidt. Fed kan jo godt lide at sige, at de er afhængige af data dependent. Vi tager de seneste tal op, det er jo det, der bliver sagt. Men det er jo også en vis moderation i hele udskillet, fordi det er lidt som at sige, ja, vi vil gerne sætte renten ned, men tallet skal altså give rimelig baggrund for det.
Og der kan det godt begynde at knive lidt, for vi har fået for lidt på den front på det seneste. Så markedet begynder at blive skeptisk med hensyn til Fed rentenedsættelser, på i hvert fald på den korte bane, og der er faktisk nogen, der er gået så vidt, som de tror, at der kommer stigninger i stedet for. Så vidt vil vi ikke gå. Men lad mig lige vende tilbage med det. Vi tror, at markedet er inde på det rigtige, for hvis jeg må sige på den måde. Det kan være, der kommer en yderligere rentesænkning om ikke så længe, men der bliver nok ikke så meget mere end det. Kunne vi ligefrem få rentestigning? Nej, det tror vi ikke på. Selv hvis inflationen ligefrem tikkede op efter, så det var tydeligt, så tror jeg, at Fed vil holde tilbage. Fordi Feds opfattelse er nok, at de skal også passe på i den modsatte retning med, når de holdt en stram pengepolitik så længe, så ligefrem at stramme yderligere op, det vil også sende et katastrofalt signal til markedet. Det tror vi ikke på kommer til at ske. Men vi kunne godt forestille os, at de går fuldstændig i stå med rentenedsættelser et godt stykke tid i 25. ECB er lidt en anden historie, fordi inflationsudsigterne er noget bedre i Europa. Og der er jo, kan man sige, måske endnu større behov for at sætte renten ned, fordi vi har jo ikke den dynamik i økonomien, som den amerikanske økonomi har stadigvæk. Der har vi slet ikke i Europa. Så der er masser af lyst til at sætte renten ned, og jeg tror, vi får flere rentenedsættelser. Så man kan sige, at det peger endnu mere i retning af, at dollaren kan få stærkere. Det må vi nok regne med. Generelt vil det der inflationstema, hvor dominerende vil det være i 25, ret dominerende af vores svar. I hvert fald i første halvår 25, det vil snakke meget om inflation på makrosiden. Men i anden halvår kan det godt være, at vækstspørgsmålet kommer ind i billedet igen. Fordi, som jeg har været lidt inde på tidligere, vi tror på, at det trækker altså andre, at du bliver ved med at holde pengepolitikken så høj, så stram, så længe. Det begynder at svække nogle erhverv af forskellige typer sektorer i USA, når man kan økonomi. Så vi tror, at emnet om væksten vil komme, det vil snige sig ind igen i sidste halvår. Men vi skal regne med, at vi skal snakke inflation nogle måneder endnu. Helt klart. Bare et enkelt follow-up, fordi normalt så snakker man jo US, Europe, Asia. Men i Europa, der har vi jo ligesom en anormalitet i øjeblikket, måske i og med, at vi også snakker UK efter Brexit, og en ny regering, som er kommet ind, men som også har sine vanskeligheder. Må man sige, i hvert fald hvis man ser på det bare fra avisoverskrifterne. Har I nogen holdning til England i den sammenhæng? Jeg vil sige det sådan, at de ligger måske sådan lidt som en mellemting mellem USA og Europa. Briterne har også lyst til at sætte renten ned, ligesom europæerne, men de er også lidt tilbageholdende på grund af inflationspresset, måske mere end ECB er. Så de ligger lidt i en klemme lige i øjeblikket. Og nu er der også mange politiske spændinger, som Morten var inde på før, og desværre påvirker det også stakkels UK, fordi de blev trådt med ind i det her ballade. Så vi må nok regne med, at Bank of England, de også tager det relativt roligt. Der bliver nok ikke så store ændringer i 25, vil jeg gætte på. Måske har Morten et andet bud på det. Nej, det er ikke. Jamen, så vil jeg synes, vi skal springe over til næste kapitel, Strategic Asset Allocation 2025 og fremad. Der tænker jeg, I har jo sagt, at nu har jeg jo kendt Morten i så mange år, at vi er nødt til at tænke langsigtig strategisk allokering. Og I har sagt, at det er vigtigere, end det har været før, eller i hvert fald end i lang tid her i 25. Og hvad mener I egentlig med det, Henrik? Kan du ikke lige sige, hvad det er, I mener omkring langsigtet afkast i aktier, henholdsvis obligationer? Jo, altså hvis jeg må være en lille smule lærebogsagtig, så plejer vi jo at sige, at strategisk asset allokering, det skal være bygget op på strukturelle ting. Fordi ideen med at have den strategiske asset allokering, det er ligesom, at man kan prøve at kigge lidt ud over det, vi ser i økonomien lige nu. Fordi det skulle være ankret i porteføljen. Men det man kan sige, det er, der er perioder, hvor det langsigtede, det mere strukturelle, det ændrer sig voldsomt, og så bliver vi altså nødt til at tage SAA'en lidt mere ind i vores tankegang, også på det kortsigtede niveau. Det er lidt ligesom at sige, at det er ikke bare vejret, der ændrer sig, det er klimaet, der ændrer sig. Og hvad er det, der har ændret sig, kan man sige? Jamen det vi vil fremhæve, det kunne måske også have sagt for et år siden, men jeg synes bare, det er meget mere tydeligt nu.
aktieevalueringen, den træder altså meget frem i øjeblikket. Og det er fornuftigt at kigge på, når vi snakker det lange sigt. Det er Shillers Cape Index, som er relativt velkendt. Det er et glimrende indeks for det lange sigt. Det man kan sige, jeg vil lige påpege, eller tage med i det her, det er, at det er helt rigtigt, at aktieevalueringer på det korte sigt er ikke særlig gode til at forudsige markedet. Men de er meget bedre på det lange sigt. Når du ser på, hvis du laver en sammenligning mellem niveauer for de langsigtede aktieevalueringer og afkast, så siger de faktisk noget meget fornuftigt, vi kan læne os op af. Og det peger altså alt andet lige på et lavere forventet afkast. Det andet emne er det her med markedskoncentrationen, at det er nogle, Morten nævnte de Magnificent Seven, ikke? Det svarer lidt til, hvis vi sidder i en båd, alle sammen sådan en robåd, og alle har sat sig over i den ene side. Hvis der går for meget bølgegang, så sker der altså mere ballade med den båd, fordi den er ikke så afbalanceret, som den har været tidligere. Og det giver altså noget mere volatilitet. Behøver det betyde lavere afkast? Nej, måske ikke nødvendigvis. Men det betyder et dårligere forhold mellem afkast og risiko, tror vi på. Og navnlig når du siger lidt længere ud, du tager de lange briller på, må vi regne med, at den koncentration, det kan give problemer længere hen ad vejen. Så det er et emne. Og det sidste emne, kan man sige, det er renten. Og hvad med renten? Fordi hvis du sammenligner med en strategisk assetallokering, for at sige noget mere provokerende, for 10 år siden, så er det jo et helt andet billede, vi har nu. Vi skal nok regne med at have generelt højere renter. Skal den lidt ned herfra? Det er muligt. Det er muligt, den skal lidt ned igen. Men det generelle renteniveau, det vil ligge meget højere de næste 10 år, end det vi har været vant til. Og det er jo altså en strukturel faktor, fordi det betyder, at risikoaktiver som aktier skal konkurrere med højere renter, enten i renteindskud eller på obligationer. Det giver også noget modvind for afkastet på det lange sigt. Så vi tror, vi må regne med noget lavere afkast på aktier. Hvad så obligationer? Jamen, det ser heller ikke fantastisk ud, det må man desværre sige. Fordi det er klart, at hvis den amerikanske centralbank specielt ikke rigtig kan få plads til at sætte renten ned særlig meget, jamen så bliver det svært for obligationerne at give så meget afkast, fordi vi har det her higher for longer. Og det holder nok et stykke tid. Det er muligt, det holder ikke over hele den lange periode, men det er et problem. Realrenterne er ikke så høje, som man kunne forvente, og det er muligt, de er nødt til at komme noget op. Og så kan man sige, inflationsforventningerne er begyndt at skyde op efter. Det har ikke været tilfældet meget længe. De er blevet det, man kalder unanchored på engelsk. Ikke? Det giver altså også noget modvind, det her. Men det vi tænker lidt, det er på det store billede, der er baggrund for at lægge noget mere i rentebærende fordringer, selvom det ikke ser så fantastisk ud, end det har været tilfældet tidligere, og der er en baggrund for at lægge noget mindre med risikoaktiver. Den anden ting, man lige skal nævne måske med de rentebærende fordringer, altså navnlig statsobligationer, det er, at skulle der komme en nedtur i økonomien, så er det altså en meget god idé at lægge med noget statspapir, fordi de plejer at give os noget hedge. Så det er sådan det brede udsyn, hvis jeg må sige det sådan. Der er vel heller ikke noget galt i, at prisen på kapital skal være fornuftig. Måske vi i virkeligheden blevet vendet lidt gennem henholdsvis finanskriser og IT-bobler og covid, til at nærmest prisen på kapital var sådan more or less gratis. Altså det der er jo et eller andet sted også noget forkert i. Så det er måske nok meget godt, at vi vender tilbage til et miljø, hvor vi har en sund temperatur i kroppen, for nu at bruge det udtryk. Men når nu I har de tiltag, eller I har taget de her holdninger til renter og afkast, Morten, hvordan har I justeret jeres forventninger til det, når I går ind og optimerer jeres kundeporteføljer? Ja, for at gøre det helt kort, fordi vi skal have lidt hastighed på, tror jeg, så vil jeg sige, at vi ser en fladere effektivt rentekurve, og det er det, vi har foreslået vores investorer arbejde med. Og årsagen er simpelthen, at der fremadrettet vil på med forventning om samme afkast, så skal der tages mere risiko. Og man bør simpelthen i vores optik
som langsigtet af den årsag, at bør man have flere obligationer og nedvægte sin position langsigtet i aktier. Kort fortalt. Og i den sammenhæng, så har I jo jeres investeringsscenarier. Det har vi jo været lidt inde på før, også da vi markedsførte webinaret, at man er nødt til at have nogle scenarier at operere i, så man ligesom kan rette skuden til efterhånden, som impulserne, bølgerne kommer ind, for nu at bruge Henriks udtryk fra før. Så måske vi kunne snakke lidt om jeres investeringsscenarier. Kan I løbe dem igennem på en kort måde, så vi kan forstå, hvad det er, vi er oppe imod som investorer her i året, der kommer? Hvis jeg skal starte, så vil jeg tage to scenarier, altså det vi kalder base case. Ikke? Det mest sandsynlige scenarie, det har vi givet overskriften higher for longer, fordi det med renterne er et meget stort emne i det her. Moderat vækstafdæmning i USA og Kina, måske et vist opsving i Europa, så vi har talt om det her før. Men der kommer ikke så meget på rentesiden fra Fed, tror vi, og der kommer en noget højere volatilitet, både på rentemarkedet, på valutamarkedet og på aktiemarkedet. Det bliver svært, tror vi, for aktiemarkedet at levere så meget afkast bare ved, at vi, det man kalder multiple expansion, altså bare ved, at price earnings ratio går op af sig selv. Det bliver nødt til at komme fra indtjeningen denne gang. Vi tror, at markedet vil kræve mere bevis for indtjening, som Morten også var inde på før. De her produktivitetsfremgang, vi er nødt til at se den nu mere konkret i indtjeningen. Og det begrænser selvfølgelig også lidt udsynet for, hvor meget afkast vi kan få. Det kan stadigvæk udmærket blive positivt. Obligationsrenterne vil blive ved med at ligge relativt højt, og det ligger altså noget pres på aktiemarkedet. Men vi kan diversificere, og det er jo altså noget, vi kan komme ind på i mere private samtaler for de kunder, der har lyst til det, fordi de har en masse idéer til, hvordan vi kan ligge sikre i markedet, og hvad man kan gøre med det. Så det kan vi tage separat. Hvis jeg så må give et risikoscenario, så kan vi kalde det. Det har vi kaldt stagflation. Altså det er et problem, hvis vi både bliver ved med at ligge med den høje inflation, og vi skal så have det samtidig med en økonomi, som går hen og bliver noget sværere. Fordi så kan centralbanken ikke rigtig levere varen. Og så får den lave vækst lov til at fortsætte. Og det vil helt klart give dårlig afkast. Der er slet ikke nogen tvivl om det, efter vores begreb. Og vi vil se en nedgang i indtjening i virksomheden. Men det er altså som sagt et risikoscenarie, og jeg vil sige, at fællesnævneren der er, at den forbistrede inflation ikke rigtig opfører sig ordentligt. Og med det, Morten, jeg ved også, at I har et tema, I kalder Continued Expansion. Ja, men det er jo, undskyld, jeg lige afbryder, men så kan jeg lige fortsætte, og det er jo, at hvis vi ser på senere 90'erne og bruger det som en eller anden form for skal vi sige, parallel til den ekspansion, der er foregået inden for tech, så kan man sige, det er jo ikke vores, skal vi sige, vi har ikke mere krystalkugle end alle andre, og den letteste for investorer er sådan set bare at fortsætte i en eller anden momentum investering, der hedder, at 23 gik godt, 24 gik godt på aktier. Vi fortsætter bare det samme. Og det scenarie, det er selvfølgelig også økonomisk på den måde, at de her digitale giganter kan fortsætte tjene mange penge, og det strukturelle skift, der ligger i verdensøkonomien foran os, jamen det foregår tilpas hurtigt til, at vi ser, at det breder sig, og at andre industrier, som jeg var lidt inde på, vi manglede, andre industrier melder sig som nogen, der kan se fordelen i det her. Og hvis det sker, så vil det overraske, men det kan ikke udelukkes. Og verdensøkonomien vil måske fortsætte et eller andet mid-cycle tempo på grund af det fortsat stærke arbejdsmarked. Og hvis vi får de produktivitetsgevinster, så vil inflationen være også under kontrol, og vi kan se en normalisering imod den her 2% økonomi, vi så før corona. Så i den sammenhæng, der tror vi, at aktier vil stige med indtjening, og at kredit- og obligationsrenterne vil falde moderat. Men det er sådan
et beauty-scenarie, et sweet spot-scenarie, som vi tillægger mindre vægt, end vi gjorde sidste år. Jeg kan måske fortsætte og så lige snakke om det, hvad det ender op i vores cross-asset, fordi det vi gør, når vi tager de 3 scenarier ind tager dem ind i overvejelserne, så ender vi jo i, at vi har en øget kasseandel. Vi opjusterer i forhold til sidste år lange obligationer, især efter at vi har set her, at renterne i USA når snart 5%. Vi har en neutral dollarposition, som vi starter året med. Årsagen er sådan set, at dollaren er steget ganske alvorligt over for de fleste valutaer. Vi tillægger måske kredit, eller det gør vi, kredit og high yield obligationer en større vægt og ligger neutral nu. Der havde vi undervægt sidste år, og det har ikke vist sig at være en god idé, men man kan sige, at nu mener vi egentlig, at renteeffekten af, at vi skifter over mod obligationer, der vil vi vægte op her i forhold til aktier. Og så holder vi undervægt på emerging aktier, og lægger neutral vægt i developed markets. Og de faktorer, vi undervægter, det er altså vækst. Det downgrader vi. Vi har stadigvæk small cap i undervægt. Vi har overvægt på low vol og value aktier. Super. Jeg kan sige, at vi er desværre ved at løbe tør for tid. Den tæller ubarmhjertigt ned. Jeg tror, vi har kun et minut tilbage. Jeg ved, du ville snakke, Morten, lidt om nogle af jeres stock picks. Ja, men jeg kan lige nævne noget meget kort. Fordi vi mener egentlig, at der er flere overvægtstemaer. Det ene tema, det er den finansielle sektor. Den overvægter vi, at vi har gode stock picks, som vi kan eftersende. Vi mener også, at man skal overvægte et tema, der hedder value in tech, hvor man siger, jamen masser af selskaber, dem der kommer tættest på at få noget ud af alt det her AI, men det er sådan set tech-sektoren i sig selv, men det er nogle andre aktier. Her peger vi på nogle value-aktier inden for sektoren. Så tror vi på, at farmasektoren kommer noget tilbage, og at den skal overvægtes. Vi har et sikkerhedstema. Vi overvægter forsvar- og sikkerhedsaktier. Vi overvægter også value-aktier, med især i Europa. Og vi overvægter, som jeg var inde på, low-vol-aktier, har vi også overvægt på. Sidste tema, og det allersidste, jeg vil sige, det er, at kvalitetsenergiinfrastruktur er et nyt tema, vi har taget op i efteråret, og Draghi-rapporten peger lige præcis på det, og vi tror altså, der ligger noget værdi i det tema, som også skal investere i. Vi har stock picks klar, hvis folk er interesseret. Det lyder rigtig godt, og så vil jeg bare slutte af med at sige tusind tak for, at I tog jer tid til endnu en gang at trække os igennem de ting, I måtte se som spændende. Vi er meget glade for, at I måtte være med til